Velkommen til Lille og Michael Camper. Det her er sådan en video om Wi-Fi og 4G-netværk og andre langhårede ting. Fordi har du ikke nogensinde prøvet at holde på en campingplads, hvor de siger, at der godt nok er Wi-Fi, men der er simpelthen så dårlig forbindelse, enten fordi man ligger for langt fra masten, eller man har dårlig forbindelse inde i campingvognen. Og så forsøger man at komme sig op på 4G-netværk via sin telefon, eller ved et eksternt modem eller noget, eller 3G-netværk. Og det går faktisk ikke rigtig godt, fordi mange campingpladser ligger altså ude på landet, eller ligger nede i lavninger, eller ned til kysten, ud til vandet. Hvor der ikke altid er lige god dækning. Jeg har forsøgt på at løse det problem, fordi jeg har faktisk lavet wifi i campingvognen. Vi har sat en ekstern antenne op udenfor, og så trukket ledningen igennem, og sat et modem op og en router. Modem, det har sådan 4G-kort fra 3. Når vi kommer til udlandet, så kan det godt være, at det der 3 like home og 10 GB om måneden, det er måske ikke helt nok. Fordi 10 GB, det svarer til cirka 10 timer streaming i nogenlunde fornuftig kvalitet, og det kan man altså hurtigt se op, hvis man skal se det tv, eller man skal se en film eller noget. Så der skal vi nok ud og købe nogle lokale netkort, eller nogle lokale SIM-kort, med noget data på, men det skal vi da også prøve. Det tror jeg, det bliver godt. Men prøv at komme med rundt, og så se, hvordan vi har fået løst problemerne her. Jeg tror, det kommer til at du. Vi kan i hvert fald se en væsentlig forbedring. Vi har ikke haft den ude af Randers endnu, men jeg tror, det bliver godt. Det er så 4G-antennen. Den sidder så heroppe på den her, den lille runde der. Mens den store UFO-antenne, det er vores nye TV-antenne. Jeg er ret spændt på, hvordan det vil give, om det giver noget interferens, når de to antenner sidder så tæt på hinanden. Jeg har ikke fået det prøvet af TV-delen endnu. Altså mobiltelefonantennen, den virker, der er virkelig knald på signalet. Det er så her, at ledningen op fra GSM-antennen, den kommer ned. Den kommer ned sammen med antennen fra TV-antennen. Og der kommer ledninger ned. Og det er den tynde ledning, der går fra GSM-antennen, og den kommer herned og går over i den sorte ledning her. Og der sidder den her SME-connector, der sætter de to ledninger sammen. Og den sad på, men jeg klippede den af, fordi det tænkte jeg, det var mest smart for at få den igennem masten. Det var ikke nogen god idé. Det er meget svært at få den løjet på ordentligt igen. Det kræver en krømpetang, som koster 300 kroner at få krympet det stik, hvis man ikke lodder skærmen på, og så sætter noget krympflex på. Men det lykkes. Men hvis man kan undgå det, lad være med at klippe stikken af. Og vi fortsætter ned. Og der har vi så Huawei-modemet. Det er med en antenneindgang fra ekstern antenne. Det er et 4G LTE-modem med indgang for ekstern antenne. Og det sidder fast ned i routeren. Routeren er en Asus-router, som har den smarte funktion. Det er den, der sørger for, at der er Wi-Fi i campingvognen, så alle de kan komme på det ene modem. Og den er rigtig smart, fordi den kan nemlig køre 12 volt. Og de der 12 volt, det er jo det, vi har i campingvognen fra batteriet. Så den bliver simpelthen forsynet ned fra batteriet af, og så er vi fuldstændig uafhængige af, om vi er på en campingplads, eller vi kan slutte den til strøm eller lignende. Men det er sådan set installationen herinde i campingvognen, så man kan få trådløst netværk. Og så til den praktiske test. I starten, der har vi det, vi kører på min iPad her, og den her har et kort fra 3. Den kører 4G, og i starten her, der prøver vi med 4G LTE-netværket. Og det vil sige, at Wi-Fi er slået fra, og internetdeling er slået fra. Og det vil sige, at den kører ren 4G-netværk. Nu får vi se, hvor hurtigt det kommer til at gå, om den kan få noget net igennem ind i buret herinde. Og vi starter programmet op. Det er en hjemmeside, der hedder bredbånd.dk, hvor man kan få tjekket sit netværk. Vi starter testen, den skal lige i forbindelse med serveren. Og det går ret kvikt i dag, kan jeg se. På trods af, at vi sidder herinde i campingvognen.
Men vi er altså også midt inde i Randers, så forholdene skulle være ganske optimale for at få noget 4G-netværk ind. Man kan også se, at men det er 6,4 megabit download, og en ret sjov kombination. Den er meget hurtigere i upload end download. Det ser ret mærkeligt ud, men sådan er det. 6 ned og 11 op. Som sagt en ret sjov kombination. Så skal vi prøve at køre med Wi-Fi, få den sat på. Få slukket for 4G-netværket. Og så må vi prøve at se, hvordan det kommer til at spænde af. Det bliver et interessant forsøg. Vi slår over på indstillingerne igen. Slår mobildata fra. Og sætter Wi-Fi til. Det gør vi der. Og den søger der, og så kom den på camping. Det er routeren i campingvognen. Det er det Wi-Fi-netværk, vi har lavet her. Så går vi tilbage til starter browseren op og kører testen igen. Vi husker lige tallene 6 og 11. Og den kører, og den leder lige efter. Og vi kan med det samme se, at faktisk så går det faktisk noget tjept her. Den er op på, ja, den svinger lidt, men den kører på sådan 10-11 megabit i download. Og den har også fart på nedad, eller op. Den ligger på de der omkring 13 i upload. Det er nogle væsentligt højere tal, end dem vi havde før. Her har vi det endelige resultat, 11 og 13. Det vil sige næsten en fordobling fra 6 til 11. Og også en væsentlig forøgelse op til 13 megabit. Man kan sige, at det er faktisk et væsentligt forskel. Og jeg glæder mig til at komme ud i sommerlandet, eller måske til udlandet, og så se, om vi så oplever også en væsentlig forbedring der. Fordi det bliver spændende at se, fordi som sagt, forholdene har været ganske optimale. Men vi har også prøvet også med nogle andre tests. Og der har vi så bare lige nogle stillbilleder, hvor hastighedsforskellene de er væsentligt højere. Der er 16 og 12 her, og 18 og 14, og det er jo nogle hastigheder, der er jo helt fantastiske. Det er så sådan, vi har lavet Wi-Fi og 4G-netværk i vores campingvogn. Det virker for os. Jeg håber, det bliver rigtig godt, når vi kommer ud og køre. Vi kommer på landet. Vi kommer til udlandet måske også. Jeg håber, at I bliver glade for at se den. I kan måske bruge det til noget. Hvis I synes, det er godt, det vi laver, så tryk på abonner. Knappen er lige nedenunder. Data på de ting, vi har brugt, de står i noterne til videoen. Vi ses igen. Hej hej.